Hvad så alle sammen? Velkommen til den her lille kort video. I denne video vil jeg bare lige hurtigt fortælle en lille ting. Det er sådan, at her i uge 7, tror jeg der skal jeg på skiferie. Og jeg tænkte, om det kunne være fedt, hvis jeg vloggede dernede fra. Måske? Shhh, hvor geni med lille Pussy. Du er så fin, er du ikke? Så hvis I gerne vil have, at jeg skulle vlogge dernede fra, så heroppe i boksen, der kommer til at være heroppe, her et sted. Der kommer til at være, hvor I kan bedømme, om I vil have, at jeg skal vlogge dernede fra. Det håber jeg. Og ja, det tror jeg faktisk bare var det. Så skal vi ikke sige, vi ses i min næste? Nej. Men i hvert fald, hvis I synes, den her video går, og I gerne vil okay. Hvis I gerne vil have, at jeg tager på skiferie, så husk nu at gå op og her og gøre det. Det vil være rigtig fedt. Undskyld kvaliteten for den her video. Fordi jeg har ikke lige gjort så meget ud af det, så jeg sidder ikke lige noget bestemt sted, og jeg har ikke nogen lamper eller noget. Så det, ja, jeg tænker heller, det skulle blive til noget stort det her. Så håber I så med fremover, der kommer til at være video igen. Og så ses vi i min næste video.